Velkommen til dagens event, hvor vi har fornøjelsen af at præsentere Penneo. Til at hjælpe os igennem dagens præsentation og svare på spørgsmål senere hen, har vi CEO Christian Stendevad og CFO Kasper Christensen. I dag, det står her på forsiden, det er selvfølgelig jeres finansielle resultater for første kvartal 2024, som vi vil fokusere på. Også lidt omkring forventningerne til resten af året, formoder at vi vil komme en smule ind på. Som altid, så er alle meget velkommen til at stille spørgsmål i boksen nedenunder. Gør det gerne i forbindelse eller i løbet af præsentationen, men jeg tror, vi tager hovedparten af spørgsmålene til sidst. Det plejer at virke bedst. Men for nu, så tror jeg, jeg vil overlade ordet til dig, Christian. Tusind tak, og tak til alle jer, der lytter med på vores Q1-præsentation her. Og ganske rigtigt, som altid, så har jeg jo Kasper her ved min side. Og så er jeg selv her som CEO. Og vi har den her disclaimer om, at der er vigtigt med et forbehold i forhold til den her præsentation og alle forventninger til 2024. Så jeg vil ikke gå det hele igennem, men I kender det fra de tidligere. Og ellers så vil vi give bare en kort introduktion til Penneo, hvis der skulle være nogen, som ikke kender os. Og ellers så går vi ned i vores Q1 2024 resultater, både de finansielle, men også lidt omkring, hvad der i øvrigt er foregået i forretningen. Og så vores outlook for 24, og så spørgsmål og svar til sidst. Så lad os lige lave en kort introduktion til Penneo. Og vi er som Penneo en det, vi kalder in the business of trust. Så vi kæmper for en verden, hvor man kan have tillid til måden, som virksomheden driver forretning på. Og i den her digitale verden, den er blevet langt mere komplekst, og end det har været tidligere, hvor meget var analogt. Og det er så baseret på, at tillid, det er vigtigt. Når man ikke har de fysiske interaktioner, som man ellers har, så, og det er blevet digitalt, jamen så udbreder det også digitalt svindel, og der er kunstig intelligens, og der er fake news og andre ting, der tegner billedet. Og så er blevet hele det her trust imellem, og hvordan man sikrer det er blevet større og større område. Og det er inden for det område, vi er, og det er det, vi kæmper med hver dag. Hvordan kan man værne om tilliden mellem virksomhederne, og så samtidig sikre, at vores kunder bruger mindre tid på de manuelle opgaver, relateret til overholdelse af compliance og kontrol. Så som vi siger her, without trust, there is no business. Og ganske kort om vores rejse. Altså det har jo været en super spændende vækstrejse siden vores grundlæggelse i 2014. Det er 10 år siden, hvor virksomheden blev stiftet af nogle visionære iværksættere, som var drevet af et simpelt mål, at tilbyde et digitalt alternativ til den fysiske underskrift ved hjælp af sådan en digital signatur. Men siden da har vi jo udviklet os betydeligt. Og vi tilbyder nu jo en skalerbar platform, den er designet specifikt til business-to-business virksomheder, og som er omfattet af hvidvasklovgivningen. Og så giver det vores kunder muligheden for at optimere og automatisere følsomme og forretningskritiske arbejdsprocesser. Og det er en vigtig og en effektiv måde at adressere de der mere komplekse compliance-krav, der de har underlagt. Og så har vi det her ønske om at blive en førende platform inden for digital underskrift og KYC, altså Know Your Customer-processer, for de her hvidvaskregulerede business-to-business virksomheder. Og så lige sådan en opdatering på facts. Altså udover vi er en business-to-business SaaS virksomhed, så har vi nu 110 medarbejdere her ved udgangen af Q1 2024. Vi har nu flere end 3.000 kunder i Danmark, Norge, Sverige og Belgien. Og vi betyder den her platform med vores Penneo Sign og Penneo KYC under en platform. Og hvis man lige kigger lidt tilbage, jamen, så er 77 millioner papir er blevet sparet i 2023 ved brug af vores løsning, og det svarer til ca. 1.240 tons træ eller 3.000 tons CO2. Og så er vi betroet af nogle af verdens førende revisorer og bogholder, og så har vi også opnået ISO 27001 og 27701 certificeringer, og vi er på EU's trustlist. Så det var lidt om facts om det, og ikke mere intro om Penneo, men nu vil jeg gå ned i de finansielle resultater. Og hvis vi lige giver sådan et helt hurtigt overblik over, hvordan ser Q1 ud. Altså overordnet set, så har vi oplevet fortsat vækstmomentum i det, vi kalder new biz. Og men det vil sige vores evne til at få nye kunder ombord på vores platform. Vi har også set en fortsat vækst for vores eksisterende kunder på grund af den øgede brug af vores løsning, det vi kalder uplift. Men vi har også set i Q1, at det blev negativt påvirket af nogle specifikke og nogle midlertidige downgrades. Så har vi også haft øget churn, så nu er vi 5% sammenlignet med tidligere 4%. Og så har vi haft en negativ påvirkning for valutakurssvingninger. Så det er sådan det helt overordnede billede. Den samlede ARR udgjorde 91,3 millioner ved udgangen af Q1, sammenlignet med 74,2 ved udgangen af Q1 sidste år.
og det svarer til en 23% år til år vækst. Kigger vi lige på vores ARR growth, så hvis man samler og lægger det hele sammen, ja, så blev det til, at vi steg 2 millioner sammenlignet med 3,3 millioner i Q1 sidste år. Og hvis jeg lige prøver at dykke ned i det, for det er jo en forskel, der er, og dykker ned i de enkelte tal, så kan vi tage det her newbiz. Ja, med newbiz, der var der en klar stigning, det vil sige nye kunder, og ARR for nye kunder, det udgjorde 3,5 millioner sammenlignet med 2 millioner i Q1 2023. Så det er jo en markant forskel og en øget. Og det er fortsat fra det, vi også så i Q4. Og det, der er specielt, når vi kigger på Q1, at vi ved jo, at Q4 er en kvartal med højsæson, og Q1 er et lavsæson. Og i fjerde kvartal, der voksede vi med 3,8 millioner, og vi fik 216 nye kunder ombord på vores platform. Her i Q1, der er vi vokset med 3,5, og så ombordet 208 nye kunder, hvor jeg en af dem var en større i Sverige. Og de der 208 skal sammenlignes med de 111, vi fik i første kvartal sidste år. Så en af de ting, som vi har været rigtig glade for, det er altså fortsat det momentum, som vi havde i Q4, ind i Q1. Og det er det bedste newbiz resultat. Men når vi så kigger ned på net revenue retention, den var så 107 mod 113 sidste år. Og hvis vi kigger på de foregående 7 kvartaler, så er vi ligget stabilt mellem 112, 113, 114, det er svinget lidt op og ned, men egentlig der på det niveau. Så de 107, det er usædvanligt lavt, og det er isoleret set, fordi altså det er jo Q1, der har påvirket det, gjort det. Når man dykker ned i tallene, så består net revenue retention, det består både af uplift og står af churn. Og hvis vi kigger på upliften, så består den både af den egentlige mere forbrug, som kunderne har. Og hvis vi kigger på den isoleret set, så har vi faktisk haft en godt uplift i Q1. Men det kan man ikke se på tallene. Og det er fordi resultatet har været påvirket af nogle specifikke og midlertidige downgrades, altså nedgraderinger hos kunder. Hvor de går fra et niveau, så går de ned på det andet, og det har de gjort midlertidigt. Og med midlertidigt mindre, der mener vi, at vi forventer, at vi får den stigning tilbage senere på året. Så de midlertidige nedgraderinger bliver så til opløst senere. Vi har også en begrænset indvirkning for prisstigningerne, når man sammenligner med sidste år. Så når vi kigger isoleret set på tallet i år, jamen der har vi ikke den helt den samme medvind, som vi havde sidste år på grund af prisstigninger sidste år. I år der har vi en langt lavere inflation, og dermed også prisstigninger. Og så har vi så i øvrigt også påvirket negativt af valutakursudsving. Det svarer til ca. 400.000. Og så i net retention rate indgår også churn, og churn blev påvirket i år af en større kunde, churnet i Q1. Så det er det, der udgør den del. Og så har vi EBITDA, jamen det er forbedret, så det nu er på minus 3,7, og det er jo op fra 6,6 i Q1 2023. Så det er jo en klar forbedring, men det er også som forventet. Hvis vi lige tager nogle highlights rent forretningsmæssigt, jamen altså, den vækst, som vi har set, den har vi særlig haft på udenlandske markeder, som bidrog med 73% af den nye kunder i Q1, og Belgien har været den primære vækstdriver med 67 nye kunder. Og det er altså mere en fordobling af sidste års Q1-tal, der var 29 kunder, og dengang var vi glade for det momentum, men det er altså fortsat her, som vi har set hen over kvartalerne, og blevet til et rigtig nyt godt kvartal. Vi har også lanceret en ny visuel identitet for Penneo, og som gradvist bliver udrullet på tværs af forskellige touchpoints her i Q2. Man kan vandt se det på, at jeg har fået opdateret t-shirten her. Og denne opdatering af vores visuelle identitet, det er en af nøglekomponenter i vores bredere repositioneringsinitiativ, som begynder i 4. kvartal sidste år. Og vores mål er at gå fra at promovere individuelle punktløsninger, så vi tog den KYC for sig og sign for sig til, og tilbyde en mere omfattende platformsløsning, der leverer klare fordele til vores kunder ved at automatisere kritiske forretningsprocesser gennem hele kundelivscyklusen, det vil sige fra kundeopbordningen til dokumentsignering og til den kontinuerlige risikovurdering. Hvis vi kigger på de go-to-market-initiativer og indsatser, som vi jo har lagt for dagen, jamen det har vi fortsat med, og den indsats den spænder over flere afdelinger herunder produkt, som fokuserer på at udvikle vigtige lokaliserede strategiske integrationer, men også salg og marketing, som tilpasser deres salgsstrategi og branding-materialer til de lokale behov. Og en af højdepunkterne, vi kunne se i første kvartal, det er, at vi udnævnte vores første norske salgschef lokal. Og
er med til at etablere nye lokale softwareintegrationer. Og så har vi også holdt mange flere lokale event og webinarer. Og så disse initiativer er alle sammen designet til at styrke vores lokale tilværelse og styrke vores konkurrencemæssige position. Og kigger vi på hele vores mål om international ekspansion, jamen der planlægger vi stadig at lancere vores KYC-produkt i Belgien og træde ind på det tyske marked her i H2. Og kigger vi efter efterspørgsel efter KYC-løsninger i Belgien, jamen så er den helt klart stigende, og der er få konkurrenter i det her marked inden for INA, så vi mener selv, at vi er godt positioneret til at opnå en betydelig markedsandel. Så har vi vores kasseposition, 34 millioner her i slutningen af Q1, og det er jo sammen med de her forventninger om, at vi når en position, hvor ARR overstiger den samlede omkostningsbase, vi har ved udgangen af 2024, så når vi går ind i 2025 og kigger på årlig base på 2025, jamen så har vi som minimum en cash-neutral status. Og sidst men ikke mindst, så er vi glade for at byde velkommen til vores nyvalgte bestyrelse, som også er vist her på billedet, fra venstre mod højre, Morten Elk, Eske Gunge, Rikke Stampe, og Jostein Wik og Kasper Behrens. Så de er kommet med ombord, og det er vi rigtig glade for. Det var lidt highlights, så nu vil jeg give den videre til dig. Perfekt. Så kan du tage den næste til slide. Til de meget spændende noter. Så vil jeg sige, de spændende slides i forhold til, at der er en Q1-rapport. Så tak fordi jeg måtte tage lidt tid af jeres dag her. Den her slide, den viser den kohortudvikling, der har været, siden vi blev stiftet tilbage i 2014. Og jeg gør det ved at vise alle kunder og gruppere dem med det over de blevet kunder. Og så ser man ligesom den årlige, den ARR, den årlige omsætning, der er på de kunder igennem årene. Det, der er ret unikt ved Penneo, det er, når vi snakker finansielle år, så har vi altid oplevet, at alle kohorter vækster positivt år efter år. Christian nævnte den her specifikke kunde, der churnede i Q1. Den tilhører 2022-kohorten, så derfor vil I også se her, at der står 9 millioner i den næsten lyserblå felt heroppe, og nu står der så 8 millioner kørt i år. Så der er en kohorte her, der ikke er opløftet. Håbet er selvfølgelig, at de eksisterende kunder af den kohorte, inden vi skal lukke året, så har opløftet tilstrækkeligt nok til at dække op for den ene kunde, der er churnet. Men overordnet set, så viser det her slide årsagen til, hvorfor det giver mening at skalere Penneo. Når vi får flere nye kunder ind, og vi kommer tilbage, og du har også nævnt, at Q1 er et rigtig godt nysalgskvartal for os, når det giver mening at investere relativt mange penge ind i at få nye kunder, så er det fordi, vi formår at fastholde dem, vi formår at udvikle dem. Så skal vi se, hvor jeg skal trykke her på videre. Der. Det her diagram, det viser de seneste 12 måneders udvikling, og det er fordi ARR, det er ligesom et årligt tal at måle på, så nu snakker jeg ikke kun om Q1, jeg snakker om de sidste 4 kvartaler. Da vi gik ud af Q1 i 2023, der havde vi en ARR på de her cirka 74 millioner, og da vi gik ud af Q1 i år, er det cirka 91,3, så overordnet set, som Christian også sagde, en vækst på 23% målt på året. Cirka 12% af vores ARR består af Know Your Customer. Det gælder både fra, da vi gik ind i året, og når vi går ud af året. Fordi Know Your Customer-produktet er et relativt nyt produkt, så ser vi egentlig typisk, at den andel, det udgør, tager mere og mere fart og tager noget af andelen fra sign. Begge vokser selvfølgelig, men det relative forhold er således. Årsagen er, at den kunde, der churnede, ikke alene tilhører kohorte 2022, den tilhører også Penneo KYC churn her. Så ud af de 1,3 millioner, der er den her relativt store kunde, som er churnet i Q1. Så det leder mig til, at diagrammet består af tre dele. Churn, uplift og new biz. Når vi kigger på churn, 5% målt med Penneo-øjne, så er det en meget høj ende af churn. Hvis jeg sammenligner med andre SaaS-cases, så synes jeg, det er en færre lav churn stadig at have. Vi er tilfredse, og det er også det, vi har sagt hele tiden, så længe den er under 5%. Nu er vi ramt af en stor kunde, og det gør så, at vi er i toppen af det, vi normalt definerer som tilfredsstillende. Så har vi et opløft netto over de sidste 4 kvartaler på 13%. Christian var inde på det. Q4 her har betydet 0 vækst, eller 0 undskyld. Q1 har betydet et netto opløft på vores kundeportefølje på 0. Og Christian var inde på årsagerne, så jeg tror ikke, jeg vil dykke yderligere ind i det. Men det gør, at vi har det her net revenue retention, altså hvor meget har vores eksisterende kunder, dem der er kunder inden de her 12 måneder, hvor meget har de udviklet sig.
De har udviklet sig 107%, det er forskellen på de 79,7 og de 74,2. Og på toppen af det har vi så lagt 16% af nye kunder. En del af Penneos rejse, det er at komme ud på internationale markeder. Det er også derfor, vi har det her slide med hver gang. Det, der er vigtigt for mig, det er, at vi både udvikler det eksisterende marked, og vi udvikler de nye markeder. Det er ikke forbudt at sælge til en dansk kunde eller opløfte til en dansk kunde. Vi vil bare rigtig gerne se, at vi lægger vores hovedfokus uden for Danmark. Så i Q1, der udgjorde 73% af alt new biz, det kom fra udlandet. Jeg tror også, du var lidt inde på det. Især Belgien er et marked, hvor der er rigtig god traction i øjeblikket. Hvis jeg ser på, hvor stor andel af vores portefølje, der kommer fra udlandet, så er det 30% ved slutningen af det her Q1 i år. Og det var 28% i slutningen af Q1 sidste år. Så til trods for, at vi også har oplevet valutakursudsvingninger, og i øjeblikket det her Q1 har så budt på et tab på 400.000, eller en justering på 400.000, så går det stadigvæk okay med at udvikle den udlandske portefølje. Det leder mig til højre siden af det her diagram, hvor vi har Belgien repræsenteret på en anden plads. De kommer over fra bunden af, så det er virkelig flot. De udgør 35,5%. Og det er herfra, at vi ser hovedparten af væksten. Væksten i udlandet lige nu, til trods for det her valutakurstab, vi snakker om før, er 35% i årlig vækstrate. Så den er højere på de udlandske markeder end på det danske marked. SaaS Matrix, først så har jeg lige delt på kvartalerne, så bagefter kommer jeg tilbage til løbende 12 måneder. Hvis vi sammenligner Q1 2024 med Q1 2023, jeg tror, det er vigtigt at forstå, når man ser det her diagram her, at vi har sæsonudsving i Penneo, så man kan ikke bare sammenligne en Q4 med en Q1 og så tænke, okay, det er da cirka det samme, de er gået lidt ned. Det kan man ikke. Q1 er et lavsæson kvartal for os, så at vi formår at få stort set det samme antal nye kunder ind på stort set samme ticket size for det danske gennemsnitsomsætningsstørrelse. Det er altså ret flot for en Q1. Og når vi så ser på churn, det man skal forstå, det er, at den totale investering i Penneo i forhold til at få nye kunder ind, er nogenlunde stabil hen over året, men når der er sæsonudsving i, hvornår der får nye kunder ind, så vil det også give dig en forskel i din customer acquisition cost, og så meget det koster at få kunden ind. Fordi vi har holdt det høje momentum for Q4, så ser vi også en rigtig fin customer acquisition cost målt op imod Q1. Man kan kigge på Q1 sidste år, så sammenligne det 36.000 med de 21.000, vi har nu. Det giver også en forbedret tilbagebetalingstid på vores kunder. Lige nu skal man være kunde i 15 måneder, før vi har haft et positivt driftsresultat ud af det specifikke kundeforhold. Og det mål er ved at sammenholde den initiale AR, der kommer fra en kunde, med det, der har kostet for kunden ind. Så den nederste linje her. Før snakkede vi om, at net retention rate, den var 107. Isoleret for Q1, og det her diagram er alene isoleret af kvartaler. Så når vi ser på average revenue per account, det er gennemsnitsstørrelsen på en kunde i Penneo. Når vi ser, at den falder fra 31.000 til 30.000, så er det ikke alene første gang, vi ser, at det falder. Det er også fordi Q1 isoleret set er ramt af churn af den her store kunde, og så downgrade på de her meget få specifikke kunder, hvor vi kommer op senere på året. Så det er selvfølgelig træls, at jeg skal stå her første gang og fortælle om, at gennemsnitsstørrelsen på vores kunder er faldende. Jeg ser det også som en relativt isoleret issue, som der allerede ved næste kvartal er rettet op på. Tilbage til trailing 12 months, eller løbende 12 måneder, som jeg lavede før. Hvis man lige sammenligner Q4 og 12 måneder tilbage med det her Q1 og 12 måneder tilbage, så ser man, at vi formår at slå vores rekord i antal nye kunder ind, og det er selvfølgelig fordi, vi erstatter 111 med 206. Så nu er vi oppe på de her små 700 nye kunder ind på et år, 679. Og gennemsnitsstørrelsen ligger rigtig fint, stort set det samme som sidste periode. Til gengæld så er kakken faldet, så når jeg ligesom ganger antal nye kunder op, både med hvor meget de ligger i ticket size til en start, og hvor meget det har kostet for dem ind, så kan vi se, at vi investerer stort set det samme totalbeløb i at få nye kunder ind, men resultatet af det er bedre, så 11,6 millioner i total nye på et år, modsat 10,1. Anden sidste slide, så skal I slippe for mig speed talk her. EBITDA. På toplinjen, hvis man sammenligner kvartal over kvartal, så kan man se, at vi har vækstet 17%, og jeg har lige fortalt jer, at vores AR vokser 23%. Årsagen er, at vi har seasonality, så hvis man skal sammenligne udviklingen i omsætning, så er man nødt til at tage 12 måneders periode, så det har jeg gjort.
Så hvis man tager 12 måneder den her gang, så er det 91,6 millioner. Hvis man så går et år tilbage, så var det 75,7. Og det giver så en udvikling på 21%, så vi er meget tæt på de 23%. Og som dem, der har kendt os længe ved, så er en del af vores omsætning, det er også noget som signaturpakker og sådan noget ting. Så det kan godt svinge lidt på toppen. Hvis vi kommer til cross profit margin, jamen et, så er der jo sæsonsvinge i toplinjen, men der er også en positiv udvikling i engagement i vores platform. Det giver den her øget påvirkning af cost of sales. Når det er sagt, så forventer jeg stadig, at vi lukker 2024 godt af på samme niveau som sidste år, og der havde vi en dækningsgrad på 86%. Så det er min klare forventning, at det er der, vi vil lukke året fint af igen, til trods for Q1 ligger lidt lavere, end det gjorde sidste år. Så har vi other external expense. Det er Christian nævnte lidt omkring det norske marked. Noget der er, når man ansætter lokalt i udenlandske markeder, det er, at man får et andet lønkontor til at håndtere det. Bogføringsmæssigt så hører det sig ind under other external expense. Det er nogen, vi ser som en del af Penneo-teamet. Men man mentalt skal lige vide, at der ligger altså forøget brug til konsulenter under den post. På den anden side, så ligger der også øget investering i marketing og i rejseomkostninger. Vi forsøger at være mere og mere present ude i de lokale markeder, frem for at tro, at vi kan gøre alt fra København. Det er det, vi har set virke i Belgien. På den anden side, dem der har åbnet op i vores rapporter, har set, at udviklingen af medarbejdere i mål i headcount, det er ikke ligefrem stigende. Det er en anelse faldende den her gang. Når vi nu har en relativt flad udvikling på headcount, så vil man også se, wow, at sådan noget som softwareomkostninger og hardware og sådan noget, det er ikke lige så dyrt, hvis du ikke ansætter lige så mange mennesker. Så der er alene en stigning på 16% på den. Så kommer vi til noget interessant. Staffkost 15,8 millioner mod 17,2. Det er et fald. Det er et fald på 8%. Kan det passe, at vi investerer mindre ind i teamet? Det kan ikke passe. Vi investerer rigtig meget ind i produktudvikling, og når man gør det, så kapitaliserer man den omkostning og lægger den på balancen, i stedet for i resultatopgørelsen. Så når jeg kigger på den totale sum, vi har investeret ind i at have mennesker ansat på teamet, så bruger vi faktisk mere eller mindre præcis det samme beløb den her gang, som vi gjorde Q1 sidste år. Så det er mere en stabil flad udvikling, end at det er et downgrade i det. Vi har stadigvæk mod for at investere ind i vores produkt. Det alle de her tal lagt sammen fører mig til et EBITDA, der stadig er negativt, men er mindre negativt end sidste år, og det er en del af rejsen mod, som Christian siger, at blive cash neutral næste år. Det tror jeg, vi kommer tilbage til. Apropos cash, en af mine måder ligesom at godtgøre, hvor meget benefit er der, og hvad koster det, det er ved at kigge på vores frie cashflow og holde det op imod vores ARR-vækst. Vi kan se, at de her 12 måneder, der er gået helt ud i højre siden af det her diagram, der har vi vækst af ARR med 17,1. Det er selvfølgelig påvirket den ene store kunde, der churnede. På den anden side, så er jeg ret glad for, til trods for, at jeg i mit CFO-statement i årsrapporten 2023 meldte ud, at der er nogle medarbejderskatter, man fra regeringens side havde valgt at udskyde til Q1 i år. Til trods for, at vi har betalt dem, det vil sige, at vi har betalt dobbelt op på medarbejderskatter, så formår vi at holde cashflow from operation positivt. Og det er faktisk også snært mere positivt, end jeg havde set, og det er primært networking capital, især debitorstyring, der går rigtig fint for os. Vi er stadig villige til at investere ind i produktudvikling, så den blå, mørkeblå søjle hernede, den repræsenterer mere eller mindre. Der er lidt små andre omkostninger end os, men det er primært produktudvikling. Den vil man også i løbet af året se være på et fint, højt niveau, og det er en del af vores DNA, det er at investere ind i at gøre vores produkt stærkere. Det vil sige, at det er, når vi kommer i slutningen af det her år, så er vi et sted, hvor abonnementsindtægterne begynder at kunne betale for omkostningerne. Hvis man oversætter det til det her diagram, så er det, at vi i 2025, ikke i år, i 2025, må forvente, at vores drift, likviditet for driften, kan betale likviditeten, der går til at lave produktudvikling. Så det kan man også læse ud af det her diagram. Det er vigtigt for mig at sige, at vi snakker altid om overskudslivitet på 12 måneders basis, det vil sige, at man må ikke sidde i et given kvartal og så gange op, for vi har seasonality, også i vores likviditet. Jeg tror både, jeg har brugt min tid og min slide, så nu vil jeg give ordet tilbage til Christian. Tak for det. Så vil jeg bare ganske kort gå ind på outlook for året.
Og hvis vi lige tager AR-guidance, jamen så fortsætter vi med at forvente, at vi lander på mellem 105 og 112, som svarer til mellem 18 og 25% vækst. Og det er uændret også for hvad hedder det, siden vi kom ud med årsrapporten. Og det betyder, at det er også, og det er også de samme antagelser, som vi har lagt for dagen. Det vil sige, at de der resten af 2024, der forventer vi sådan en fortsættelse af de markedsforhold, som vi også har kigget på gennem 2023, så ingen hverken forværing eller forbedring. Vi har også fortsat det vores strategiske retning, hvor vi vil investere i vores Penneo-platform, som du lige har været inde på, ikke? Og også på generelt måden vores organisation, og så vil måle at blive endnu mere effektive. Og så er det jo helt generelt, at vi understøtter vores fortsatte geografiske ekspansion af vores Penneo Sign og Penneo KYC. Og så er også en fortsat forbedring af vores evne til at få nye kunder ombord på platformen. Altså vi så, og det er jo i forhold til den samme tidspunkt sidste år, ikke? Hvis Q1 er et godt eksempel på det, og det er måske også bedre, end vi lige selv havde forventet, men det er jo dejligt at se. Vi så det i Q4, og vi har også set det i Q1. Og så er også generelt, at vi har en churn inden for det benchmark, vi nu har sat, og så også en fortsat vækst på vores eksisterende kundebase gennem øget brug af vores platform, men også gennem krydssalg for en Penneo Sign kunde, der køber KYC eller omvendt. Og så igen husk, vi har ikke den netto positiv indvirkning på væksten fra vores årlige prisjustering, da vores inflation i år, som blev den vi prisjusterer efter, den er markant lavere end den var sidste år. Så det er på ARR, for at de gentage dem, men det er reelt set uden ændringer. Og så har vi vores EBITDA guidance, hvor vi jo sidste år landede på minus 8,7, og vi i år har mellem 5 og 10 som guidance, og det er også uændret, så vi venter fortsat på at lande på et positivt. Det betyder jo, at vi jo i vores planer, som du lige har været igennem, vi fortsat investerer den tilgængelige cash, som vi nu har i produktinvesteringer, men vi venter et positivt bidrag for driften. Og så generelt så løbende vi jo sikre, at vi er på vej hen mod en cash-positiv situation. Således at vi ved udgangen af 2024 forventer, at vi når en position, hvor vores ARR overser vores samlede opkostningsbase, så vi når i løbet af 2025, så er vi på et niveau, selvom det er selvfølgelig nogle udsving på inden for de bestemte kvartaler, men at vi kommer som minimum i en cash-neutral situation. Så det var den sidste slide, vi havde, og ellers så er vi klar til Q&A. Det er super. Der er nemlig en masse spørgsmål. Skal vi starte lidt med Tyskland? Der står der spørgsmål, hvordan går det med udrulling i Tyskland? Og så er der også et spørgsmål, der siger, hvad har I gjort for at forberede jeres indtog i Tyskland? Er I begyndt at integrere jeres system med lokale systemer osv.? Jeg synes lige, de indikerede i jeres regnskab, at I har taget en lidt mere lokaliseret tilgang til markederne. Præcis. Så det vil sige, at det vi gør på Tyskland, og som vi forbereder på, det er, at vi jo har jo, altså selve løsningen den er jo oversat til tysk osv., men den skal stadig konfigureres til de tyske forhold. Og det bliver den baseret på dialog med pilotkunder. Så vi er simpelthen i dialog med det, vi kalder pilotkunder, om præcis deres krav og også for adgang til deres systemer. Lave design sammen med dem, således at vi kan tilpasse den. Så vi vil gerne være helt klar, baseret på konkrete kundecases, før vi siger go for vi den egentlige lancering. Og det er den dialog, vi er i fuld gang med konkrete pilotkunder. Ikke fordi de er lukket nu, på et tidspunkt skal de jo også købe løsning, men det er design workshops, baseret på de konkrete behov. Så det er den progress, som vi har gjort, og det er jo baseret på de erfaringer, vi også har fra Belgien. Jo bedre integrationer og jo bedre tilpasninger vi har, jo bedre er det. Altså en stor del af løsningen, jeg ved ikke meget, 80% er jo det samme i de forskellige lande, men de sidste 20% der er afgørende om de helt fuldt kan bruge det, og vi kan skalere den op. Så det er det, vi er i fuld gang med, og som vi jo har sagt også i vores årsrapport, altså det er jo ikke fordi ARR-mæssigt forventer vi jo ikke, der kommer noget, men det er mere den der strategiske satsning, som forbereder på årene, der kommer, og at vi er med, når toget kører. Yes, så er der et spørgsmål. Hvorfor er nedgraderinger, som har ramt opsalg midlertidigt, og hvornår kommer det så igen? Ja, grunden til, at det er midlertidigt, hvis vi tager den først. Altså, grundlæggende, der har været to årsager til, hvad vi lige har været. Den ene årsag har været, at der er nogen, som er kommet senere i gang med selve produkt. Altså den måde, de får det onboardet på, og så er vi så sagt fint, så skubber vi så reelt set startdatoen, og det gør, at der bliver sådan en midlertidig downgrade. Og så er der på udvalgte kunder, har vi haft nogle kapacitetsproblemer med selve vores KYC-produkt.
Og så har vi givet dem også en forlængelse på det. Og alle de der problemstillinger, de er så løst. Men det er det, der har gjort, og det er derfor, vi kalder det midlertidigt. Så vi vil gerne sikre både kunden og de er glade. Og så vil vi hellere give dem en forlængelse, men det giver den her midlertidige down, hvad hedder det, downgrade på den, og så går den op igen. Så når vi slutter over... Ja, altså bare lige så jeg forstår det, så det er ren matematik. I har lavet et opsalg på et tidspunkt til en kunde, som I regnede med, du ved, som var taget med i, altså et normalt opsalg, og så udskyder kunden eventuelt det at opstarte det, og det I bruger live AAA som indregningskriterium, så virker det som om, at det går ned. Men det er bare et spørgsmål om, hvornår kunden starter det her op igen. Er det sådan, man skal forstå, at det er sådan lidt mere... Nej, ja, det kan være, ja, præcis, ikke? Så det kan være, at 12 måneders bliver en 15 måneders periode. Ja. Men det vil sænke, fordi så bliver jo gennemsnitsprisen, så bliver den sænket. Og det kan vi godt gøre, hvis de et halvt år inden, eller et år inden, eller et eller andet, så siger de, jamen, altså, vi har simpelthen ikke fået nok i det, så er frem for... ja, så er i hvert fald en af måderne, vi kan kompensere på, det er bare, den vi har gjort det på. Ja, så det er matematik, men det er jo selvfølgelig, altså den er jo forlænget, så... Ja, jeg forstår, men det er jo mere, det er ikke tegn på, altså man skal også på med at læse opsalgs, du ved, effekten, og at det er midlertidigt, kan man ligesom sige, fordi I har stadigvæk kunden ombord. Præcis, og jeg tror, det er det, der er vigtigt, også derfor, at vi faktisk gør, også når vi selv har analyseret på det, jo, hvad er det egentlig, der har været forskel, for vores egen oplevelse jo har været, at når vi kigger ned på tallene, jo generelt er grundmotoren med, som vi nu har været vant til år efter år, eller ja, både kvartal efter kvartal, år efter år, det er jo vores eksisterende kundebase, når de kommer ombord, så køber de mere, fordi de ruller deres løsninger ud og bruger de større opfang. Eller kursal. Det er sådan set uændret, men når så kommer sådan nogen, der vejer den anden vej, plus valutaudsving, ikke? Jamen, så er det, at vi pludselig kommer ned på det her usædvanlige samlede opløft. Perfekt. Så er der et spørgsmål. Er det et niveau, vi har set på churn, et nyt niveau, vi skal regne med fremadrettet? I indikerer lidt, hvad jeres målsætninger var. Og er det den her enkelte store kunde, der gør det her, der churnede? Ja, det gør det her. Så vi var kommet på 5, ikke? Og vi har nu ligget på 4 i lang tid, og vi har også ligget på 3 på et tidspunkt. Og vi har jo sagt, vi kunne godt have, at vi fik generelt større churn. Men på den her konkrete case, mener vi er specifik, og så landede den så underkøbet i Q1. Og at det specifikke var, at de brugte løsningen på en lidt anden måde, end de ellers gør, fordi de har suppleret vores løsning og bygget den ind i deres home. Altså deres egenbygget, hjemmebygget løsning. Og der valgte de så ikke at fortsætte på den måde. Så det var sådan en særlig situation. Normalt bruger man jo vores løsning fuldt ud. Må jeg lige supplere, fordi jeg tror, det er vigtigt i hvert fald for regnskabsledelse at forstå, at der er 4 kvartaler i en churn. Så nu har vi haft et virkelig dårligt Q1-mål på churn. Så det Q1 vil jo forfølge os resten af året, for det hører ligesom med til en 12-måneders periode. Og hvis jeg kigger på Q3 og Q2 sidste år, så var det 600.000 i churn. Ja. Jeg ser ikke noget, der gør, at det skulle stikke af for det. Men der skal ikke meget til, fordi nu har vi 2 kvartaler, hvor vi er over 1 million i churn, så de forfølger os jo et stykke tid, kan man sige. Så det er den eneste disclaimer, men den her enkeltstående situation, det er meget enkeltstående. Check. Jamen, når du nu havde dig, Kasper, du vil sikkert ikke svare på det her. Hvor meget likviditet er der den 31. december? Ikke 2023, men 2024. Så det er jo sådan lidt en forvaret guidance. Ja, sige, jeg stiller spørgsmål, men jeg forventer også et afvisende svar. Det er halvvejs afvisende, det er det på den måde, at jeg kan ikke give et tal, når jeg ikke har skrevet det i rapporten. Men det jeg kan sige, det er, at vi har jo en buffer. Den står faktisk i årsrapporten, så vidt jeg husker. Så den kan jeg tillade mig at sige, vi må på intet tidspunkt være under 5 millioner, plus vi har en kredit på 10 millioner. Og det giver en indikation, hvis man så er virkelig nørdet omkring vores tal, så ved man, hvornår er cash dip i vores forretning. Ja. Jeg tror, det er det tætteste, jeg ligesom kan give et hint omkring, hvordan man kan finde frem til, hvad der måske står på vores konto. 31.12. Check. Og I har mindsket medarbejderstyrken markant til en årsafslutning. Er det primært medarbejdere for let Pinneo, eller og opsagt det? Har opsagt, og de stillinger så ikke er blevet genskat, eller er det primært jer, der har valgt at opsige medarbejderne, og hvilke funktioner er det hovedsageligt, der er tale om?
Er der flere medarbejdere i dag, end der var ultimo Q1, og i flere ansatte ved slutningen 2024? Jeg skal nok tage dem en efter en, men det var bare sådan, at I fik hovedessensen i spørgsmålene her. Ja, og det er også, og det vil jeg sige, det er nærmest en kombination af det hele. Altså, fordi det der, det er den måde, vi gør det på. For det første havde vi i efteråret havde vi nogle opsigelser og en reduktion, og den slår først igennem i Q1, fordi der er jo x antal måneders opsigelsesvarsel. Og derudover så har vi både haft en del hires, men der er også nogen, der har forladt os. Så vi har både attrition, og vi har new hires. Og det, der sker i måden, vi kører det på, det er jo, at hver gang vi laver en new hire, det kigger vi jo meget på, altså hvor meget værdi giver det i forhold til den RR, det kan levere, og den effektivitet, det kan give. Plus, at hvis nogen siger op, så kan det godt være, at vi skubber en rehire en periode. Fordi det tager noget tid, inden de er ramlet op. Det afhænger lidt af, hvilken funktion. Der kan også være nogen, hvor vi bare med det samme går ud og ansætter. Så vi har jo sådan en generelt meget mere forsigtig tilgang til det, således at vi sikrer os, at vi ikke løber tør for cash. Og der kan være en forsinkelse, hvis man får en ny person ombord. Så når du spørger til, hvor er niveauet, vi har ikke noget specifikt, men, altså vi er cirka på det niveau, hvor vi er henne. Det kan både svinge lidt op og ned, men det er ikke, vi er jo ude af den periode, som vi jo har haft, det vil rejse kapital i 2022, hvor vi voksede på medarbejderne, som var med til at være, kan man sige, investere upfront, og vi er jo i slutningen af den investeringsperiode, og det betyder, at vi ligger flat, og det har sådan set været, hele tiden været planen, indtil vores kurve på ARR kommer over vores kostkurve, så kan det jo følges ad, altså jo, hvis ARR går op, så kan vores kostkurve også gå op, men så længe vi er i den modsatte, jamen, så er vi meget forsigtige med, hvordan vi er. Og det sidste spørgsmål er jo, er I flere beslutninger af 2024, og det ved jeg selvfølgelig godt, at det er rigtig svært at svare på, jeg ved ikke, om I vil guide på det, men du indikerer det vel en lille bitte smule, fordi i den del af slutningen af det der, der er der jo en stigende ARR sandsynligvis, og ind i starten af 25 netop, som du selv siger, at nu finansierer jeg ikke kun produktudvikling, men jo sådan, altså, nu kan I også finansiere produktudvikling og have en positiv cashflow, så er det forventningerne, at I generelt skal til at vokse igen derefter? Ja, det, altså vi har en forventning om, at vi kan fortsætte med at vokse. Og det, der er vigtigt, og som er et stort fokus for os, det er jo, at kosten skal jo ikke være højere end vores revenue. Nej. Bortset fra den her jo planlagte investering, som vi har haft. Men når den er ved at være i slutningen, jamen, så skal vi være i en position. Og alle planer går på det. Og så har vi selvfølgelig den her buffer oveni. Nogle siger, at vi løber tør på gas. Det gør vi jo ikke, fordi vi har jo bufferen på toppen af det her. Check. Så er der et spørgsmål til dig, Kasper, tror jeg. Kan I forbedre arbejdskapitalen meget mere herfra? Ej, det er et godt spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål. Og det kedelige svar er nej, fordi vi gør det faktisk rigtig godt, både på kredit og debitorstyring, så nu skal vi egentlig bare holde den gode grundform, og det er jo kedeligt, det er altid sjovere, når man gør det dårligt og kan gøre det bedre, men sådan er det at være i god form på den front, så må man se, at man kan holde sig i god form. Check, det var et meget direkte svar. Indregner I et forbedret makrobillede i anden halvår i jeres guidance? Et forbedret makrobillede? Ja. Nej, det er det. Nej, det er det. Nej, det vi har set i 23 og det vi oplever i 24, det mener vi er det nye normal, indtil vi er bevidst og ser noget andet. Og det er altså ikke fordi, det er jo lidt interessant, fordi i Belgien, i modsætning til her i Norden, der ser vi jo rigtig gode takter. Men de er jo også, altså de er jo mindre modne, end vi er her i forhold til digitalisering, så vi rider jo på en bølge der. Hvor gevinsten ved at implementere den er så meget højere, ikke? Men det er det, der er regnet ind i det der, hvor vi er henne. Men generelt så ser den der forsigtige købsadfærd, som jeg næsten ikke ønsker op, fordi det er bare det nye normal, den forventer vi fortsætter, ikke? Altså hvor kunder har meget stor kostfokus, det har de bare. Altså de var under pres før, og det er ikke blevet bedre. Hvordan oplever I konkurrencesituationen på jeres KYC-produkt? Jamen altså, vi har jo konkurrenter, der altså, ligesom også jo konstant bliver dygtigere og dygtigere. Så den er altså, den er lige hård, eller lige lidt hård, forstået på den måde, at vi jo udvikler os i takt med dem. Så vi skal hele tiden være på tæerne og hele tiden være innovative. Og det er jo den, og det er derfor, vi har den her fokus på, når vi har en industri, som er revisorerne, som vi har ekstra meget fokus på, jamen så kan vi lægge vores investeringer der, og så differentiere os på det. Så der får vi jo fordel af den.
fokusering. Fordi der er andre, der også gør det godt. Typisk så er jo andre. Ja. Var det en af de big four inden for A&A, der churnede? Jeg ved ikke, om I... Nu vil I selvfølgelig ikke sige navnet, men jeg ved heller ikke, om I vil komme så tæt ind på det. Nej, det, altså faktisk har jeg ikke noget imod det, men det har kunden selv. Så derfor så har jeg faktisk lovet dem ikke at sige det. Nej. Jamen, det er vel så langt, vi kan komme så. Ja. Hvad har den nye bestyrelse kommet med nyt input om de ting, de ønsker at sætte ekstra fokus på? Ja, der har vi jo, altså det der jo er, altså det der er jo en klar fordel ved at få en ny bestyrelse. Altså var jeg jo rigtig glad for den gamle. Jeg er også rigtig glad for den nye. Og det man jo ser, når der kommer ny på, det er, at man får nye perspektiver på. Det vi har brugt, og nogle nye spørgsmål, og nogle af de ting, som vi har sagt, det er ligesom det, vi plejer at gøre i de sidste 3 år. Der får vi jo nogle nye, hvorfor det, og det giver nogle gode dialoger. Fokus har indtil videre været at forstå vores forretning i bund, og så kigge på, hvordan vi jo kan forbedre, og det er ligesom jo løbende strategi, så det er godt, at der kan være nogle adjustments, men egentlig er den grundlæggende strategi er den samme, men det kommer nogle nye spørgsmål, hvor vi kigger på, kunne vi gøre det bedre hister her? Og det gælder jo både med ja, der er jo 3 nye medlemmer på, ikke? De har alle 3 nye perspektiver på det. Så det er nyt blod, giver nogle nye ting, som giver, at vi undersøger forskellige ting, men ellers er den grundlæggende strategi er fortsat, den vi har lagt for dagen. Altså, og med den grundlæggende strategi, så skal jeg forstå, at det er den her, du ved, hvor I arbejder henad mod altså, som den her investeringscyklus, og arbejder henad mod at blive cash flow positiv i 2025, og at omkostningerne, de opgøres overgås af omsætningen i slutningen af året. Altså, det er det, du kalder den helt basale grundlæggende strategi lige nu. Er det korrekt? Ja, det er det jo, og den havde vi også før, altså, ja. Så vi var også meldt ud allerede fra sidste år, ikke? Så det er det der med, at vi må ikke løbe tør for cash. Vi skal virkelig være omhyggelige med, hvad vi får. Altså bang for the money, ikke? Altså, hvor tjener vi pengene og allokerer dem hen? Og hvor får vi mest vækst for pengene? Og at de investeringer, vi har, også giver, altså både kortsigtet, men også langsigtet vækstpotentialer. Og den anden, der er en del af strategien, det er jo, at vi har fokus på auditing og accounting som industri, som primær industri. Og at vi skal have en europæiske ekspansion i nye markeder, så vi ikke kun er i Danmark og eller også i Norden, men også går videre ud. Og det kræver jo selvfølgelig, det kræver nogle investeringer i det, men der er så stort et potentiale, at det er det rigtige. Så det er det, jeg mener med, det er fortsat, ikke? Og så at vi har de to produkter, KYC og Sign. Vi har ikke lige pludselig 3 andre produkter, som vi også ønsker at investere i. Nej, vi ønsker at investere i nogle af de førende inden for det, vi nu har valgt. Det er det, vi mener med, at strategien er fastholdt. Så den overordnede strategi er fastholdt, men der er selvfølgelig altid nye input og nye måder at se tingene på. Ja, det var det, og inspiration og sådan noget. Og det gælder også, nu har vi fået Viking Venture ombord, og de har jo rigtig mange benchmark for deres 18 andre SaaS-selskaber. Det giver jo også spændende. Nu var vi i netværk med dem før, men der giver jo, vi får noget endnu mere insight, fordi de har fået endnu mere insights. Ikke? Ja. Så der er jo også, hvordan kan vi gøre ting, og lad os inspirere hinanden. Det er super fedt. Ved du hvad? Jeg tror, vi er igennem spørgsmålene. Så tak til dig, Christian. Okay. Og til mig. Det var tak. Christian og Kasper, jeg sidder lige helt og sommer. Tak til dig, Christian og Kasper, for at tage os igennem spørgsmål og tage igennem jeres præsentationer. Og tak til tilhørende for at lytte med. Må alle have en god dag. Jo, tusind tak. Tak for en masse gode spørgsmål.